Rock in the building. Hej alle sammen. Nu vil jeg gerne fortælle lidt om Kul- og Stålunionen, som lige blev oprettet på baggrund af 2. verdenskrigs afslutning. Som i 1945 skete der det, at Øst- og Vest-Europa blev opdelt Europa i Øst og Vest på baggrund af Sovjet og USA's interesser. Og det der var, at Sovjet de ville gerne have krigsskadeerstatninger til Østblokken og de østlige lande i Europa, mens USA de ønskede, at Europa og specielt de vestlige lande skulle have Marshallhjælp i form af økonomisk støtte. Men den modydelse, som skulle ske for de her lande, der skulle have Marshallhjælpen, var, at de skulle indføre demokrati og markedsøkonomi og så frihandel med USA. Og det der så skete, det var, at efter Marshallhjælpen den kom til, så var det, at der var en administration af Marshallhjælpen fra en organisation, som hed OEEC, som administrerede de her $12 milliarder, som Marshallhjælpen skulle med til at bygge. Skulle med til at bygge Europa op igen og forsone. Yes, og på baggrund af den her Marshallplan, så følte de lande, der fik den her hjælp, at de ligesom havde et behov for at komme med nogle hurtige løsninger og nogle hurtige beslutninger. Og på den baggrund, der holdt Robert Schuman en tale i 1950 den 9. maj, hvor han foreslog et samarbejde mellem nogle vesteuropæiske lande, og det her samarbejde skulle have 2 formål. Det ene var at forhindre nogle af de verdenskrige, vi havde set både 1. og 2. verdenskrig, fordi når man har et større samarbejde, vil det være mere omkostning at gå i krig med hinanden, og man vil ligesom føle et større behov for at holde sammen. Og den anden del var, at det økonomisk også ville være smart, eftersom det ville højne levestandarden for mange borgere i de enkelte lande, og samtidig igen vil give den her fællesskabsfølelse. Marshall-erklæringen anses for at være den officielle indledning til oprettelsen af Kul- og Stålunionen. Og det handlede jo i og for sig også om, at den franske regering under Schuman som udenrigsminister ønskede, at det blev oprettet det her fællesskab, som under en højmyndighed, som vi i dag kalder kommissionen, den europæiske kommission, vil kunne skabe et større samarbejde. Og på det her tidspunkt var det i hvert fald til samarbejde mellem Tyskland og Frankrig, som ligesom kunne virke som en forsoning, men også dermed, at det ville kunne skabe et større fællesskab, hvor der kunne komme nye lande og flere lande til. I 1951 blev Parisertraktaten skrevet ned. Den bliver kaldt for Parisertraktaten, fordi den blev skrevet ned i Paris, og i 1952 tog den alvorligt til. Og den her Parisertraktat med Kul- og Stålunionen havde nogle medlemmer af 6 forskellige lande. Og de lande kan vi komme og vise her, så I på en eller anden måde kan huske på det. Vi startede ud med Frankrig, så er vi Vesttyskland, Belgien, Holland, Luxembourg og til sidst Italien. Og det var de medlemmer, som der er i Kul- og Stålunionen, og det er de stadig i dag. Den her går ud til børn med briller. Dem, der bliver kaldt stræber der. Hej. Nu skal I høre om Romtraktaten. Romtraktaten den blev indført 25. marts 1957. Lande, der var med i Romtraktaten, det var Belgien, Luxembourg, Holland, Frankrig, Italien og Vesttyskland. Og den blev indgået i den 1. januar 1958. Ja, tak. Alle landene var i forvejen medlem af Kul- og Stålunionen, men i kraft med, at Romtraktaten blev iværksat, så blev EF også dannet. Formålet med Romtraktaten, det var at skabe et fælles marked for de lande, der var med i den, og det gjorde det også billigere at handle inden for unionen, fordi at man ligesom fjernede alle tolden. Al tolden på varerne, derfor var det også billigere at handle.
Traktaten var med til at sænke industrialiseringen, hvilket gør det muligt for flere landmænd at blive på markedet. Unionen købte landmændenes varer til verdensmarkedsprisen og satte så derefter varerne op for at sælge dem til forbrugerne. Og det var det her, der gjorde, at landmændene tjente styrtende af penge og havde mulighed for stadig at opretholde deres landbrug. Romtraktaten er blevet ændret mange gange i takt med, at flere lande er blevet optaget. Goddag og velkommen til endnu en god afsnit med Sjov med Viden. I dag har jeg besøg af min vidunderlige gæst, Thomas Carl Fagsbøl, professor og lektor på Syddansk Universitet. Og det vi skal diskutere i dag, det er simpelthen EFTA og EF og Romtraktaten. Og jeg vil gerne starte med at stille nogle spørgsmål til dig, Thomas. Spændende spørgsmål, Jakob. Ser du, EFTA, det var et frihandelsområde, altså en frihandelsaftale mellem 7 lande, hvor det største land var England, og mindre lande som måske Danmark og Portugal og Norge og sådan nogle lande, som ikke var interesseret i det samme som i EF-samarbejdet. Det var EFTA var en løsere sammenslutning, altså et meget løsere samarbejde i forhold til EF. Og det var kun en frihandel med industrivarer, men ikke landbrugsvarer, hvilket var lidt af en downer for Danmark i hvert fald. Hvor vi har EF, som sprang ud af Romtraktaten i 1957, som var en toldunion. Og en toldunion, det var at skabe et fælles marked, hvor der var et frit indre marked simpelthen. Og det betød, at man prøvede at afskaffe indbyrdes told. Så EU-lande, de satte ikke told på hinanden, men for at skabe det her toldunion halløjsa, så på tredje land, altså ikke EU-medlem, blev der fastsat en fælles en toldsats på lande ikke medlemmer af EU. Og det gjorde så, at man kunne indføre... Ja, så er vi nået til næste spørgsmål. Hvad var egentlig det store dilemma for Danmark i den her konflikt mellem EFTA og EF? Og hvorfor ønskede dansk landbrug egentlig, at vi skulle være medlem af EF? Ser du, Jakob, dilemmaet lå i, at Tyskland var medlem af EF, og England var medlem af EFTA, hvilket gjorde, som var 2 markedsdannelser. Og de her 2 lande var Danmarks største eksportland på det tidspunkt. Men allerede på det tidspunkt var Tyskland ved at udkonkurrere, eller få en bedre økonomi end englænderne. Så det var, hvor dilemmaet lå. Så Danmark sad imellem 2 stole, fanget mellem 2 stole, så de blev enten nødt til at vælge den ene eller den anden. Heldigvis fik Danmark en god aftale inden for EFTA og blev medlem i EFTA. Og Danmark blev også medlem af EF. Og det var Venstre meget interesseret i, som er landmændenes parti. De repræsenterer landmændene. Og det var på grund af en af de her små bonusser ved Romtraktaten, hvor man fastsatte priser og garanterede en vis afsætning på landbrugsvarer. Så landmændene var altid garanteret at tjene nogle penge på sine afgrøder, fordi EU ville komme ind med en form for bistand og købe og give og sådan noget. Så kommer vi til næste spørgsmål der. Hvorfor søger England i 1961 om medlemskab i EF, og hvilken modstand møder de? De ombestemmer sig selv, eller ombestemmer sig og faktisk melder sig ind i EF i sin tid der. Og det var på grund af, at EF udviklede sig meget hurtigere økonomisk i forhold til EFTA. Og englænderne, de var selvfølgelig interesserede i at få en bid af den her vækst her. Men når de melder sig ind, selvfølgelig fik de nogle problemer for deres gode naboer, Frankrig, som var ikke så glade for, at de var ved at blive medlemmer. Og det var på grund af, at Frankrig mente, at de var en trojansk hest fra amerikanerne, hvor amerikanerne ville prøve at få indflydelse på EF igennem England. Det sidste spørgsmål det er så, hvornår kommer Danmark og England så ind i den her organisation? Fordi de blev afvist første par gange, gjorde de ikke?
ja, de får faktisk afslag 2 gange. En gang i 1961 og en gang i 1967. Og det var mest på grund af franskmændene, fordi Jacques de Gaulle, han var ikke så glad for englænderne, og så derfor blev det lidt svært for dem at komme ind, og det samme gjaldt Danmark. Men i 1969 får Frankrig en ny præsident, Pompidou, som man hedder, jeg ved ikke om jeg udtaler det rigtigt, men det regner jeg med. Og en ny regering, som er lidt mere venligsindet over for englænderne og indtagelse af flere EU eller medlemmer til EF. Og i 1972 bliver England medlem, og i 1. januar 1973 bliver der en folkeafstemning i Danmark, og Danmark bliver medlem. til tirsdagsanalysen. Det er Troels og Karsten. Vi har det er tirsdag i 1979, og vi vil gerne snakke lidt om opgang i 60'erne, 70'erne og også noget med Thatcher. Opgang i 60'erne, 1960'erne selvfølgelig, er jo karakteriseret af kul- og stålunionen og senere hen Romtraktaten, som skabte en højkonjunktion på grund af grundlæggelsen af toldunionen. Landbrugsstøtten i EF blev også introduceret, men DK Danmark valgte at følge England over til EFTA, som ligesom karakteriserede den danske vækst i den periode. Den økonomiske krise i 70'erne, som vi er i nu, skyldes udelukkende, for det meste i hvert fald, olieprisstigningerne, som gjorde det vanskeligt at få samarbejdet i EF til at fungere, som vi her i Danmark lige er blevet medlem af i 1973. Og nu, for at høre lidt om Margaret Thatcher, over til dig, Ulrike. Hej, jeg står nu her nede i Dublin, hvor at Margaret Thatcher lige har talt til en pressekonference. Og Margaret Thatcher, hun vil altså bare gerne have penge tilbage. Det er hendes main target, det er sådan det er. Hun strammer op i hendes pengepolitik, og hun skal helt ind til benet. Det gør hun også ved så at skære ned på hendes europæiske omkostninger. Ved derfor, at de skærer ind, og de betaler færre penge til EU. Det er i hvert fald hendes mål. Så derved så Thatcher, hun får både kritik, men hun får også ros hjemmefra, fordi at folk er glade for, at hun får nogle penge i statskassen, og de ikke spenderer lige så meget. Men det er i hvert fald sådan, som vi har opfattet det hernede i Dublin. Og tak til dig, Ulrike. Ja, og tak til seerne hjemme for at kigge med i den her tirsdagsanalyse. Det var Troels og Karsten, og vi siger god tirsdag. I 1975 døde den spanske diktator Franco, hvilket førte til en gennemførelse af demokratiske styreform et par år efter. Også i Portugal havde det diktatoriske styre styret siden 30'erne,
og i Grækenland havde en militær junta haft magten siden 60'erne. Men også i de her lande blev der genindført demokrati i 74. Ja. Og alle de 3 lande, der var gået med i et pænt selskab, de prøvede at søge optagelse i 1977. Men det var ikke uden kamp, fordi det var 3 meget, meget fattige lande. Så det var nogle vanskelige forhandlinger. Men til sidst, efter det søgte optagelse i 77, kom Grækenland med i 1981, og Spanien og Italien kom med i 87. Hvad? Ja, midt i 1980'erne kom der gang i EF-samarbejdet igen. Økonomien den begyndte at blive stabil, men alligevel så synes Europa, at de blev lidt troet af landene som blandt andet USA, Japan og de asiatiske lande. Kommissionen havde fået en ny leder. Det var den franske socialist Jacques Delors, og han blev dynamisk. Han tog initiativ til et spring fremad. I 1986 bestemte ministerrådet, at der skulle indføres en fællesakt, eller som den hed i Danmark, EF-pakken. Det punkt var, at man frem til 92 skulle skabe et reelt indre marked med fri bevægelighed for varer, arbejdskraft, tjenesteydelser og kapital. Noget, der var vigtigt for EF, det var en fri konkurrence. Og for at få en fri konkurrence skulle det være samme standard for alle varer. Og der skulle ikke være nogen særregler. Så selvom det var, der var nogen lande, der gerne ville have særregler for deres varer. Og derfor så skulle man have et kvalificeret flertal til at bestemme, hvad der var rigtigt for disse varer. For at gennemføre et indre marked begyndte man også at stille fælles krav til social- og miljøpolitik. Og for at koordinere de forskellige landes udenrigspolitik begyndte man at holde jævnlige topmøder. Ja. Den konservative venstreregering under Poul Schlüter var for EF-pakken, men det var en mindretalsregering, og der var flertal for i Folketinget, som stemte imod EF-pakken. Men så kom der en folkeafstemning, hvor at det forbløffende resultat kom. Der var flere, der stemte for EF-pakken. Den blev modtaget, men kritikerne var imod og sagde, at så ville der blive mere union. Men Poul Schlüter, han sagde bare med disse ord, unionen, den er stendød. Det var en tegneord. Stendød. Maastricht. Traktat. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Men unionen var ikke helt stendød. For i 1900... 2 sekunder, kan du lige holde den her? Ja. Hvad hedder du? Hedder du EF? Nej, jeg hedder EU. Nå, for søren. Ja, for på baggrund af Maastricht-traktaten i 1992, ja, der skiftede EF simpelthen navn i 1994 til EU. Etableringen af det indre marked og socialistisk sammenbrud i Østeuropa skabte 2 ønsker. Hvilke? Det tænkte jeg nok. Yes. Skab 2 ønsker. Andrea? Ja, styrke integrationen af de østeuropæiske lande og binde det store Tyskland tættere sammen med EU. Traktaten opererer med 3 søjler.
Under første søjle besluttede man i 3 faser igennem 10 år at oprette en økonomisk monetær union. Den ligger senere hen i fælles valuta for en række lande, der blev kaldt euro. Kaffe? Jeg har ikke startet din idé. Søjle nummer 2 handlede om udenrigs- og sikkerhedspolitikken. Man besluttede nu at have en fælles udenrigspolitik, men det krævede enstemmighed. Der blev der ikke oprettet en særlig EU her, men man besluttede, at NATO skulle være en del af forsvaret. Den tredje søjle omhandlede samarbejdet med hensyn til politi og retspolitik. I modsætning til 1986, så opfordrede et flertal i Folketinget faktisk Danmark til at stemme ja til denne traktat. Men alligevel var der knepen flertal, der denne gang overvejende stemte nej. Dette var som en chokbølge for EU. Pisse! Goddag og velkommen til EU-orientering. Danmark er blevet medlem af EU, og i takt med, at flere medlemslande kommer til, så har Danmark fået 4 forbehold. Først ved afstemningen omkring Maastricht-traktaten stemte befolkningen imod, men her i 1993 ved Amsterdam-afgørelsen, der blev stemte den danske befolkning for, dog med de 4 forbehold, som er intet forsvarspolitisk samarbejde, ikke deltagende i EU's 3. fase, ikke en del af unionsborgerskabet og ikke deltagende i overstatsligt samarbejde. Den første, jeg nævnte, det er ikke forsvarspolitisk samarbejde, som betyder, at forsvarspolitikken og den fælles sikkerhedspolitik, der blev ført i EU, var uaktuel for Danmark, da de ikke var med. Derfor har Danmark deres eget forsvar og deltager ikke i aktioner inden for EU. Nummer 2 er EU's 3. fase, som er, hvordan euroen bliver fordelt som fælles møntfod ud mellem alle medlemslande. Dette er Danmark heller ikke en del af, så vi har beholdt den danske krone og kan derfor stadig føre vores egen pengepolitik, dog med en lille kurslåst værdi til euro. Punkt nummer 3. Det er, at vi ikke anerkender unionsborgerskab. I Amsterdam-traktaten, eller i EF-traktaten, artikel nummer 17, stykke 1, står der, at vi ikke anerkender unionsborgerskab, og det ikke træder i stedet for et nationalt borgerskab, men supplerer det. Og i stykke nummer 4 står der, at vi ikke deltager i et retligt samarbejde, det vil sige, at vi står uden for juridiske samarbejde, og vi altså ikke laver fælles EU-domstol. Så vi fører ikke retssager sammen. Det var så EU-orienteringen for i aften. Da den kolde krig var slut, opsøgte 3 lande optagelse i EU. Disse 3 lande var Finland, Sverige og Østrig. Disse 3 lande havde nemt ved optagelse i EU, da deres politiske og økonomiske situation var god. EU havde derved flere fordele end ulemper ved at optage de 3 lande. I 2004 blev 10 nye medlemmer optaget i EU. Dette var Polen, Tjekkiet, Slovakiet, Ungarn, Slovenien, Estland, Letland, Litauen, Malta og sidst, men overhovedet ikke mindst, Cypern. I 2007 blev der igen optaget lande i EU. I dette tilfælde var der tale om 2, Rumænien og Bulgarien. De havde dog svært ved at opfylde kriterier for optagelse. Sidst kan nævnes, at Kroatien i 2013 blev optaget. I 2004 gik 25 regeringsledere sammen i EU for at danne et ny forfatningstraktat kaldet Roms forfatningstraktat. Forfatningstraktaten skulle fungere som EU's grundlov og havde til formål at forenkle og systematisere de allerede eksisterende regler. Formålet var yderligere at skabe en øget åbenhed og bredere opbakning til EU, samtidig med at man fik en større integration landene imellem. Forfatningstraktaten fastslog de typiske europæiske værdier, såsom frihed og demokrati. Samtidig blev vetoretten og antallet af kommissærer indskrænket, og der blev besluttet, at der skulle vælges en præsident og en fælles udenrigsminister. Desværre blev denne forfatningstraktat aldrig ratificeret, da Holland og Frankrig stemte imod, hvilket sendte EU i tænkeboks. Denne tænkepause resulterede i Lissabon-traktaten, hvilket var en skrabet model af forfatningstraktaten, også kaldet en reformtraktat.
Hovedformålet med Lissabon-traktaten var at gøre EU til et mere åbent og demokratisk fællesskab, samtidig med at det skulle gøres lettere at træffe beslutninger i et EU med mange lande. Til sidst ønskede traktaten at forbedre EU's håndtering af globale udfordringer. Denne reformtraktat blev vedtaget, dog sagde Irland som de eneste nej.